Den sidder ikke igennem, Mikkel. Han fandt ikke mere ud nu. Fuck, jeg vil dø af grin. Mamma, vi er bare ved at tisse på. Jeg vil pisse min bukserme. Den er gang. Det er bare Prøv lige at gå igen. udenfor at gøre det. Fordi det larmer rigtig meget. Det er koldt. Ja, det er ikke se noget. Ja, vi stiller os bare lige ud derfra. Skal vi gøre det, Mikkel? Jeg kan sgu ikke finde ud af det, mand. Og ja, vi er næsten fået helt igennem, så det var Helt igennem, og hvor fanden er så til? Kom her, det er lige til at Fordi stikke du ørerne, fik det der græd, så bliver vi sgu da herre bange for dig, Mikkel. Jamen, vi stiller bare det gris. Må jeg lige prøve at se det? Jeg skal nok lade fordi det er så sjovt, når det er Nej, begyndt at det er gøre vent den her vej. Skal vi stikke den igennem? Så er det færdigt, Mikkel. Michelle, du gør det. Det gjorde ondt før, mand. Ja, Mikkel, det var så tæt. igennem. Det var så tæt på at komme igennem. Det var så tæt på. Det var ikke engang løgn. Det er bare med den her video på YouTube. Hey, mit kamera! Og hvad så? Kom nu. Den nu er. Ja, men den er med, at de vokser sammen, så kan vi ikke nok finde igennem, vel? Find igennem. Fordi Kom nu. Det bliver... Bare nålen en gang til. Men er den ikke igennem nu? Jo, men det var så hurtigt sammen Michelle, igen. jeg har også en god idé. Vi kan tage den bagfra. Så når den lige er kommet igennem, så tager vi den der ørering og presser den lige igennem samtidig. Så gør man det. Det ved jeg ikke. Hvordan ser det ud bagpå? Det kan man Må lige prøve at se. kigge. Ej, men det... Må prøve at kigge, jeg har ikke noget i hånden. Det er slet ikke kommet igennem bag. Jo, vi har. Ja, det. Ja. Jeg kan ikke se noget hul. Nej, det kan vi heller ikke, men... Det var fordi, at det voksede sammen så hurtigt. Og det ikke var så lige hurtigt. der slange. Jo, det gør det altså nogle gange. I stedet står der bare det her filmer, Men det er så få bliver skubbt, så man lige tager det i. Mikkel, vi tager bare nålen en gang til. Sæt dig ned, så kan vi filme dig. ved med. Det er nu eller aldrig. Øreringen, det er bedst. Fordi, altså Så vi sætter du låsen lige- på lige med det samme. Hvad er det? Og så skal du have, du må slet ikke tage den ud i nu, i hvert fald. Nej, mere. I 4 uger. Skulle du ikke Jeg har tage stadig hul i øret, efter mange år. den? Jeg har også haft det her rimelig meget. Det gjorde ikke godt. Så jeg fik lavet, Mikkel. jeg var 6 år. Prøv at se, jeg vil... Ja, men det ser så voldeligt ud, mand. Ja, voldeligt. spejlet der. Jeg lukkede sgu da også øjnene, men så kunne til sidst så gik det pisse ondt, mand. Jeg gik det pisse ondt. Og det mærkes virkelig som, at den er helt igennem. Okay, Mikkel, ved du hvad? Hvis jeg presser den igennem, og du holder mig i hånden, og så klemmer du bare alt, hvad du kan. Jo, så klemmer du alt, hvad du Men kan. jeg siger af. Det er ikke... Nej. Han tager smerten, Ja, fordi ja. du klemmer til. Nej, kom nu. Han får sgu, han har sgu ikke nogen smerte. Smerte. Kom nu, Mikkel. Ja. Går vi står udenfor? Skal vi gå udenfor og gøre det? Men det er så... Må jeg prøve at mærke til det? Det er jo motherfucker varmt, mand. Skal du ikke have is? Det skulle også derfor, det gør så ondt. Det er helt sådan moset noget. Ja. Kom, Michelle. Gå! Din fucking skærmklub! Lad med at råbe op, Mikkel. Ja, nu styrer du. Se lige, Mikkel. Det er bare Bare ikke være så
vores stemme. Ja, så skal jeg også lige kigge på øret, ikke? Ja.